Hej, Peter fra Friliv. Her med en video omkring Valongo 2 Bunion, en fuldleder vandresko fra tyske Hanwag, med en hel masse detaljer, blandt andet nogle noget overraskende detaljer omkring vedligeholdelse af sådan en sko her. Dem kommer vi tilbage til sidst i videoen, når vi har gennemgået alle skoens mange detaljer. Følg med her. Skoen er en fuldledersko, og det betyder, at den har lavet på ydersiden, og den har lavet på indersiden. På ydersiden er det et kraftigt og meget stærkt 2,4 mm kerneleder, der er slebet og der er oleret. Så det vil sige en meget stærk konstruktion for ydersiden. På indersiden, det hvide her, er det egentlig handskeleder. Det er kromfrit kalveleder, der er på indersiden, og det er fantastisk blødt. Og det forkæler foden på en måde, som man næsten tror, det er løgn. En fantastisk lækker sko, som jeg selv bruger. Jeg står i den lige nu, og jeg bruger den til vandringer, jeg bruger den til hverdag, og jeg bruger den til næsten alt, hvad jeg kan komme i nærheden af. Skoen har en fantastisk pasform. Den har lidt ekstra bredde ud foran, blandt andet ude ved storetåen, så hvis du døjer med knyster på din store tå, så er det en fantastisk sko til dig. Den har den grå mellemsål, man kan se her, er formstøbt EVA, og det er den, der giver den gode absorbering. Det er den, der gør, at du ikke får ondt i knæ og ryg, når du går. Man kan holde til at gå i lang tid. Bunden er højprofileret. Det betyder, at den er egentlig mere rå. Den kan stå fast, når du har et porøst underlag, når der er mudder, når der er iset. Så det vil sige, at en bund, der er lavet til at gå, for eksempel på fjellet, i alle slags forhold. Det er en sko uden membran, så vi kan ikke sige, at den er 100% vandtæt. Min egen oplevelse er, at der skal rigtig, rigtig meget vand til, før det trænger igennem. Til gengæld så har den en langt højere åndbarhed, netop fordi der ikke er en membran. Så søger du en sko uden membran, og med et rigtig godt indeklima, så er Valongo 2 Bunion et fantastisk valg. Skoene her er lavet til at holde i rigtig mange år, og der skal du hjælpe en lille smule på vej. Du skal give den yderdelen noget læderfedt en gang imellem. Det kan være 5-6 gange om året. Det afhænger selvfølgelig af, hvor meget du bruger dem, og hvad de ellers har været udsat for. Men sørg for, at de er rigtig godt tørret ved stuetemperatur, og så giv dem en tur med læderfedt på ydersiden. På indersiden, det her læder, der sidder herinde, kan du give håndcreme. Parabenefrit håndcreme kan du gnide ind for at holde det blødt og stærkt. Og så holder det i rigtig, rigtig mange år. Det første, du formentlig kommer til at slide på skoen, det er bunden. Når den er ved at være slidt godt væk, og du er ved at opleve, at du måske glider noget mere, end du normalt vil gøre, så kan du komme herind med den igen. Så sætter du den ind til Hanwag. De fræser resten af bunden af de rester, der sidder. Og så limer din helt nye bund på, og så kan du gå videre på den. Det er bæredygtighed på et meget, meget højt niveau. Den her sko bruger jeg selv til hverdag, og jeg bruger den til, når vi er ude at gå nogle længere vandringer med mine spejder. Jeg er lige gået 50 km ind. En fantastisk sko til den slags formål. Jeg kan også sagtens finde på at bruge den på sommerfjellet med en let rygsæk, hvis jeg går på stier. Til gengæld så vil jeg vælge en model med noget ankelstøtte, hvis det var, jeg skulle ud og gå i et mere stiløst terræn, eller hvis jeg skulle gå med en tung rygsæk. Så er det her ikke lige helt den rigtige. Det var en video omkring Valongo 2 Bunion fra Hanwag, en vandresko i meget, meget høj klasse. Hvis du kunne lide, hvad du så, så følg os på Facebook og Instagram og abonner på vores YouTube-kanal, så kommer der mange flere af den her slags. Tak fordi du kiggede med.